Hun er så sød. Hej, Signe. Jeg kører nu. God tur. Du ikke fortælle mig, hvad der er sket. Du har ikke nogen skyld. Hvis der er nogen, der har skyld, så er det også, fordi vi ikke passer bedre på dig. Kan du ikke skrive det på et stykke papir, som jeg kan have i lommen og se på? Ja. Hun vil blive erklæret psykotisk i gerningsøjeblikket. Og så vil hun uden tvivl få det, der hedder en anbringelsesdom. Ja, vi har lavet en erklæring, hvor vi enstemmigt samtlige forældre ønsker hende tilbage som lærer for vores børn. Og det er alle forældre, der støtter det? Det er altså meget stort, det de gør her. Det er du godt klar over, ikke? Jo. Men min erfaring som psykiater er, at det vil tage meget lang tid, og at sine næppe i overskuelig tid vil kunne komme sig over den tragedie, der har ramt hende. Skal du vide, at vi er mange, der elsker dig. Og gerne vil hjælpe dig med at blive rask. Du er så smuk.